Jeg synes, det er dejligt. Det er anderledes hverdag, og ja, man får lov til at prøve nogle ekstra ting, end man er vant til en normal hverdag. Jeg synes, det er ret fantastisk, og det har reddet mig totalt. Det har givet mig et socialt liv, som jeg ikke havde før. Jeg har masser af venner nu, og ja, det spiller bare. Ja, det er fint. Jeg synes, det er rigtig fedt. Det mindes lidt om en efterskole på nogle måder. Lidt mere fokus på ens sådan fremtidsjob. You simply can't do it. Men I sidder og snakker engelsk her? Ja, det er egentlig bare sådan lidt blevet en vane. Man bliver så vant til at snakke engelsk, når man spiller. And then of course you go making accents and stuff. That's also very fun. What?